Halløj. Nå, jeg vil lave en lille Netto. Nå, jeg skulle i Netto, fordi jeg manglede en liter letmælk til morgenmad og kaffen og alt det der. Og det blev til 196 kroner. Jeg tror, jeg skal finde mig en hobby, i stedet for at jeg skal ud og handle sådan hver femte minut, når jeg ikke ved, hvad jeg skal foretage mig. Nå. 14,95. Pålæg chokolade. 12,95. BKI. 22. Min darmskram, jeg ved ikke, 5,95 eller sådan noget. Yuki pære banan yoghurt, 15 kroner var den på tilbud. En lille citroni, 4 kroner. Kefir, 15,95 tror jeg. Det her, det var billigt. 15 kroner, men det var så også en lokal pris. Hov, det var jeg for. Dem købte jeg to af. Og så kom der lige lidt fifi. 15 kroner. Oreo. Vi har kun smagt en hvid chokolade, så jeg tænkte, nu skal vi også prøve med denne her. Selvfølgelig må vi kun få én hver dag. Resten er til på fredag. Økologisk gulerod. Den bruger jeg rigtig meget til min juicepresser med greb og ingefær. Morgenmaden. Havregrød. Havregryn. Ja. Det var det, jeg fik for 196 kroner. Og jeg skulle egentlig bare have sådan en her. Men altså, jeg tænker, at alt det, jeg købte, det er helt vildt nødvendigt. Ja, god dag. Aften.